Velkommen til Henriks lille julestudie. Det er jul for første gang efter at Larsen gik væk. Han spiller i himlen nu 7 dage i træk. Husk hvad Larsen betyder. Husk det lige nu. Hør her hvordan det lyder. Hør. Alle går rundt og fryser, men vi har det, der nu undlående her, her på Østre Gasklæd. Han bad sin bøn til Gud, og da må vejret blive godt. En froskar juleaften, sneen lyser så flot. Husk, hvad Larsen betyder. Nu. Hør her, hvordan det lyder. Hør her, lille du. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Vi drysser julehjerter ud, når sjælen bliver varm. Klippe, klistre, julenisse, vindueskarm. Husk, hvad Larsen betyder. Husk det lige nu. Hør her, hvordan det lyder. Hør her, lille du. Når nu min verden jeg trøst om min kæreste skat. Klipper motiver med drømme og saks. Papir silhuetter af den fineste slags. Pus lyset, udslå blikket op mod stjernerne. I drømme syn om livet på lanternerne. Husk hvad Larsen betyder. Husk det lige nu. Hør her, hvordan det lyder. Hør her, lille du. Tag mig med til dit drømmeland. Der hvor man kan drømme. Og tag mig med ud i verdens larm. Der hvor man. For første gang efter at Larsen gik væk. Han spiller i himlen nu 7 dage i træk. Glædelig jul fra Henrik Rosendahl Christiansen, Kim Larsen fan.